Ja, det er først og fremmest velkommen hjem. Du laver hattrick dag efter 23 minutter. Du virker til at være i rigtig god form. Hvordan føles det? Jamen, det føles dejligt at være tilbage. Og ja, fedt at spille med de dygtige spillere igen. Og ja, som du selv siger, 23 minutter til en hattrick. Tilfreds. Og du havde en rigtig god oplevelse over i USA? Ja, det var fedt. Det var en stor oplevelse. Lærte en masse nye ting. Var sammen med et virkelig en flok af dejlige mennesker, så jeg synes, det var en fed oplevelse. Og du er klar igen til kamp på tirsdag? Yes, det er helt klart. Frederik Thøgersen, en 5-1-sejr i dag over Kolding. Hvordan så du kampen? Jamen, jeg så det som kamp, som vi havde rimelig godt styr på fra start, og egentlig hele kampen igennem. Så ja, det er en vigtig sejr, men det er også en sejr, som vi skal have. Og du starter i dag på højre bak. Var der noget taktisk overvejelse omkring det? Jamen, det var noget med, at der skulle være noget, en god spil ud på venstre, venstre kanten for dem, så jeg tror, det var der, den lå. Ja, for du kommer faktisk ind og laver et kæmpe overlap og laver en assist på det, så det kunne måske også være en plads for dig. Jo, det er klart så. Man kan se det lidt bedre nede bagfra, og man har lidt længere at løbe på, så det kan godt være min fordel. Men er det en træt Frederik Thøgersen, som står her nu? Ja, sådan. Jo, det er det. Brian Sørensen, en 5-1-sejr i dag over Kolding, og I kommer foran allerede efter et par minutter og foran 3-0 efter 23 minutter. Var det en nem kamp i dag? Nej, det synes jeg ikke, men selvfølgelig vi gør betingelserne nemmere for os med den første halvleg, vi spiller. Altså, der er god fart på det hele, og vi er meget dominerende. Altså, det ligner nogle af de kampe, vi havde sidst i foråret, der var under DM, hvor vi peaker. Og det gør vi lidt tidligt her i første, altså, eller i den her sæson allerede. Det er selvfølgelig dejligt at se. Men det blev så også sådan, når vi så fører 4-0 i pausen, at så ja, spiller vi det i den anden halvleg, fordi så... Så er det jo lidt tendens til, at man falder lidt tempo niveau. Det er det, jeg skal forsøge at øve, at vi holder samme kadence hele vejen igennem. Og du har rokeret på et par pladser. Frederik Thøgersen på en højre bak og en Line S op på midten. Var der nogle taktiske overvejelser omkring det? Det var egentlig bare, at de har en ret hurtig venstre kant i shoulderen der. Nu har så rykket lidt ned på bakken, men ja, det var for at og så havde vi sat Titi ud på deres venstre bak. Det rykker de så også rimelig hurtigt rundt på, fordi at de ikke rigtig kan matche dem. Så det var sådan lidt med at få den fart i det derude. Og selvfølgelig, at de er okay stærke Kolding rent fysisk, og så ligner op i midten og var gode i duellerne der og sådan noget. Så det var lidt taktisk, men også for at sætte vores spillere i de bedste positioner. Og så har I en kamp allerede igen på tirsdag mod Vorup. Hvordan ser du Vorup som hold? Jamen, jeg har faktisk ikke fået set Vorup, for de har spillet samtidig som os, så jeg ved ikke, hvad vi kommer til at møde, men vi fokuserer på vores eget spil, og så er jeg sikker på, at vi er klar til at tage dem.